Hej, velkommen til endnu en madvideo, hvor vi skal lave mayo, og vi laver den om til en aioli. Vi skal bruge 2 æggeblommer. Ja, så kommer æggeblommerne. Salt. Det var sådan lidt hårdt. Så skal vi hælde sennep i. Og en teske. Man kan altid smage det til sine. Og så skal vi have noget æblecideredike. Og så hælder vi ikke så meget i. Så skal vi til koppen. Her har jeg cirka hældt 3 dl olie i. Nu skal jeg lige have rørt det her rundt. Der må ikke være for store temperaturforskelle. Og så binder olien ikke til æggene. Nu skal vi snart have det sidste olie i. Nu er den så tyk, som jeg synes, en marinade skal være. Prøv lige at se, det er blevet tyk. Mayo er god, men aioli er endnu bedre til pomfritter. Så nu vil jeg tilføje hvidløg. Cirka 2 fed. Det dufter godt. Så tager vi en lille teske. Og det er en god aioli. Den er mange gange madere end den, man kan købe. Så let kan det være at lave en aioli, og den er mange gange bedre end den, man køber. Vi ses til næste gang, og jeg håber, I godt kan lide mine videoer. Vi ses til næste video. Peace!